Hej derhjemme. Tillykke med konfirmationen, Marie-Louise. Jeg er selvfølgelig rimelig ked af, at jeg ikke kunne være der, men vi sidder i Chicago lige nu og hygger os. Vi har været ude at se hele Chicago by og haft det skide skægt der, men jeg håber, du får en god dag med nogle gode gaver og en rigtig god blå mandag. Bliver det blå mandag? Jo, det bliver blå mandag. Så man må drikke for mange øl. Hvis vi skal fortælle om, hvad vi har lavet indtil videre, så har vi været i New York, hvor vi startede med at være en uge. Og så kørte vi op til Niagara Falls, hvor vi så et lille smule ind i Canada. Det var ikke helt med vilje, men der endte vi nogle gange. Og så har vi så kørt til Chicago, hvor vi er nu. Og i overmorgen, der sætter vi kursen ned mod St. Louis, og så begynder vi sådan rigtig at komme ind i midten af USA. Og så skal jeg også lige sige hej til jer alle sammen, både mor, Knud og Christian, og jeg ved ikke om Louis han er der, hvis han er der, så goddag til ham også. Og alle andre, Birgit og Lars, så håber jeg, at I har en rigtig fed dag, og at du kommer til at hygge dig, og du får alle de gaver, du skal have. Og så ved jeg ikke, om I har vist filmen, hvad vi har lavet i New York, eller om den kommer også sådan lige bummelum her bagefter. Men så har jeg i hvert fald lille indtryk af, hvad vi har lavet indtil videre herovre. Så igen, mange gange tillykke, og mange hilsner herfra fra Chicago i USA. Og så tror jeg vil tage af herfra. Og vel.